Hej, det er Trine fra Multibuy. Det her det skal bare lige være en kort lille video for at vise jer, hvordan man ser sine annoncer. Så jeg trykker herop på Next Ad. Selvfølgelig have nettet til at virke. Og så skal der gerne komme en ja, det gør der så ikke. Jo, der er den. Rolex. Nu er jeg jo i Sydafrika, så tager det lige lidt tid at uploade. Men i 15 sekunder, eller undskyld, i 20 sekunder, tæller uret hernede. Og det er 10 sekunder gået, så kan man vælge, om man vil se mere af annoncen, eller også vælger man sig noget andet. Så tager lige en ny. Det var nogle flotte annoncer. Så kommer der en dansk, tror jeg. Nej, det var det ikke. Det var en Samsung Galaxy. Den har jeg ikke set før. Nu er mit net igen lidt langsomt. Så kommer den. Se, nu tæller den ned. Det var nok ikke bare meget, der bliver vist der. Så kan vi vælge en ny. Next ad. Så jeg kommer her. Tesla. Yes. Fede annoncer. Nogle gange så er det sådan nogle gode annoncer, at man glemmer, at man bare skal gå videre, når de 20 sekunder er gået. Se, jeg kunne blive ved med at sidde og kigge på det her drømme, jeg havde sådan en Tesla, men det får jeg nok snart. Ej, det er lige snart. Men godt det. Se, nu trykker jeg finish. Go back. Så kan jeg ikke se flere annoncer. Nå, men det var simpelthen bare lige det her annoncekiggeri, jeg lige vil vise jer.